det er pissehyggeligt, om det er så dejligt. Hej alle sammen. Jeg vil spørge dig, om du vil hjælpe mig. Jeg drømmer om at lave en undervisningsplatform, og jeg har brug for din hjælp til at komme i gang. Undervisningsplatformen skal være et sted, hvor korledere kan gå ind og se en hel masse videoer og få en masse inspiration til en helt ny måde at undervise i børne- og ungdomskor på. Jeg har nemlig brugt de sidste 20 år på at udvikle en undervisningsmetode. Metoden virker på alt fra begynderkor til elitekor, og det centrale er, at vi tænker sangernes trivsel først i alt, hvad vi gør. Og det smukke er, at når vi vender det den vej rundt, så får vi faktisk ikke kun gladere elever. Vi får faktisk også et højere musikalsk niveau, fordi elevernes indlæringsevne stiger sammen med deres trivsel. Spirkor, vink lige til jer snakker, og man må meget gerne få øjenkontakt med sin kormagt. Metoden kalder jeg Sæt koret fri. Selvom de er større end os og højere end os, og de har sunget mange flere år end os, kan I ikke høre Nu drømmer jeg om at gøre det online, og til det har jeg brug for din hjælp. Jeg håber, at du vil støtte mig. I første omgang søger jeg om 200.000 kroner. Jeg ved godt, det her er mange penge, men jeg håber, at jeg kender herre mange mennesker. Du kan støtte mig med et lille beløb eller med et kæmpestort beløb. Alt er velkommen, og jeg vil være dig dybt taknemmelig, hvis du vælger at støtte min rejse. Tusind tak.